Så der er nok mange, der har nydt det her milde efterårsvejr og den lange sommer, men det er der ikke alle, der har. Vi har for eksempel disse små fyre her, pindsvinene. De er faktisk kommet lidt ud af rytme på grund af det milde vejr her. Så den kombination af ingen frost og et langt sommer og efterår, det har faktisk været dårligt for havens vigtigste nyttedyr. Middagsklokken ringer tidligere end normalt hos Lene Hansen i Aabenraa. Hun har mange overnattende gæster i øjeblikket. Lige nu der har jeg 10, og det er sådan en som ham her. Jeg vil tro, han er fra omkring starten af sidste juli, starten af august. Og det er simpelthen forkert at få unger på det tidspunkt. Selvom han bliver vækket fra sin lur, så er den her lille fyr heldig. Mange af hans artsfæller leder forgæves efter mad netop nu. Jamen altså, i år har vi haft en meget, meget tør sommer, og det har gjort, at mange hunderne de har fået kuld nummer 2. Og kuld nummer 2, det er simpelthen for sent. De når ikke at nå den vægt, de skal have for at gå i hi. Ungerne skal nå at mangedoble deres vægt, uden hjælp fra mor og far, der for længst har lagt sig i dvale. Men hvad byder man et pindsvin med knurrende mave? Jamen altså, sådan noget mad her, det er killingefoder fra Royal Canin. Det ved vi, at de rigtig godt kan lide, den smagssammensætning. Og det er nogle små piller, som deres små tænder de kan tygge. Normalt har pindsvin snegle, orme, insekter og endda ådsler på menukortet. Men de har faktisk meget sarte maver. Komælk, det kan de ikke tåle. De får diarré af det, og så dør de simpelthen af væskemangel. Ikke noget med fløde, med vand i og sådan nogle ting. Bare ren og skær vand, og så noget tørmad. Ikke noget med rugbrød og leverpostej og spegepølse og hvad man ellers synes, de kunne spise. Møder du en i baghaven, så har pindsvinevennerne, som Lene Hansen, denne opfordring. Prøv at få fat i dem og tage dem ind og veje dem. Og hvis de vejer omkring 400 gram eller mindre, så ring til en. Og også gå ind på hjemmesiden og kig. Og så vurderer vi så, om det er en, der godt kan klare sig selv, eller om det er en, der lige skal ind og have noget opfedning, inden de kan gå i hi. Se nu den